Yes, god mandag, god ny uge. Jeg blev ikke helt færdig med det med mine biler. Med valg af bil til en biltur rundt i Danmark. Jeg har en ny videoserie, der hedder Biltur. Biltur i Danmark. Der skulle nok have heddet på Biltur rundt i Danmark, men det var sådan langt. Jeg prøvede bare at lave titlen. På titlen, jeg kan ikke huske, hvad den hedder på min YouTube-kanal. Hvor lang er den titlen? Så bliver jeg for at have titlen kort. Nå, den hedder Biltur rundt i Danmark. Men det er fordi, jeg har det der lange nummer, jeg har. Videotitler starter med Mongo TV, nummer et eller andet. Så jeg kan ikke have alt for langt, fordi så er ikke, så det er et eller andet. Så er jeg ikke så meget plads. Jeg har kun 100 tegn i titlen, så jeg har så brugt halvdelen af dem, jo. Så, men det er sådan en ekstra video til John venter på bedre tider jo så. Altså hver måned lige nu, det lykkes at betale min husleje regninger. Og betale 7.000 kroner, det er altså en god ting. Det er klart, jeg er på en lav førtidspension, så der er altså ikke nogen penge tilbage, når man både skal betale husleje og faste regninger. Og så udover det, jeg også skal betale 7.000 kroner om måneden og så. Så det er klart, jeg konstant har jeg manglet penge jo, i 7 år jo. Så derfor har jeg så gået og trukket på min kask. Jeg har jo tre kaskredit. To kaskredit jo på 20.000 og en chokkredit på 20. Men det er jo sådan set det samme. Det er jo sådan tre kredit på 20.000 med et Mastercard til. Dem har jeg jo gået og brugt jo. Det er den, jeg tømmer hver måned jo. Så jeg vil meget gerne stoppe med at bruge penge af dem. For det er jo godt klar over, at så længe jeg bruger penge af dem, så trækker jeg over tiden ud. Men på den anden side, nej, jeg trækker jo tiden ud, indtil afdragene falder og sådan noget. Men på den anden side, jeg vil også gerne bare have noget, der minder om et normalt liv, og gå ned og handle og købe noget cola og sådan nogle ting. Så jeg har ikke tænkt mig at, altså svært nok at komme igennem et langt måned alene og sådan noget. Det bliver også sværere, hvis jeg bare skal gå rundt 3 uger uden om at købe en cola til 7 kroner eller sådan noget. Så det er jo, det er også mit liv, der går. Mit liv går jo også med det her. Som måneder går, altså jeg er jo snart, nu fylder jeg jo 57, så mit liv går jo også. Det er jo ikke bare økonomi, jo. Det er også mit liv, mit tid her i livet går med det her, jo. Så derfor så vil jeg godt have lov til at tage et glas cola og sådan. Så det har jeg så købt på mit kaskredit og sådan ting, jo. Jeg skal også tilbage på min diæt og sådan noget. Jeg skal tilbage til på diæt. Det siger, jeg kommer til at gå sulten rundt, lidt sulten rundt resten af året og sådan. Så derfor er jeg så gerne. Jeg vil gerne have lov til at have noget cola. Noget cola light og sådan. Det er så min luksus, min last. Jeg drikker ikke kaffe og øl og sådan. Nogle mennesker vil jo gerne have kaffe. Nogle mennesker skal bare have kaffe hver dag. De vil have deres kaffe og sådan. Så. Men altså, der er ikke andet. Jeg har ikke fået de penge ekstra nu. Det er derfor, der ikke sker noget. Fordi jeg er blevet færdig med det lån, det er rigtigt nok. Men altså, bliver ikke inde i juni måned. Fra juni måned betaler jeg så mit afdrag til mit jobkredit. Af de penge, så er der råd til at betale, som jeg plejer at gøre. Men bare fra min... Så det eneste, der sker i juni, det er, at afdrag fra mit shop, det bliver betalt af mine penge på min førtidspension. Så det er oprindeligt skulle gøre de sidste mange år. Jeg har ikke gjort det, jeg har skjult det afdrag på min kaskredit. Så. Men det betyder så også, at hvis nu kaskredit lukker og sådan noget, jamen så har jeg så lige pludselig, så har jeg råd til at betale nu på juni. Så det er jo på den måde, min økonomi er blevet mere sikker nu, fordi hvis nu de to kasker, de lukker der, jamen så kan jeg jo så ikke trække det afdrag mere. Så min shopkredit, jeg gjorde det 3 år, jo, så, men det har jeg så råd til at gøre nu, fordi jeg skal ikke betale 1550 kroner. Jeg skal ikke betale 1550 kroner mere på det ene lån, jeg har betalt for. Det er 1560 plus afdrag til min mobiltelefon, så der er jo... Der er 1700 kroner. Der er reelt 1700. Jeg har heller ikke brugt alle pengene på min shopkredit. Der er jo stadigvæk, jeg ved ikke, lidt under 1000.
Så må du være med at købe mere. Det var sådan lidt halvfejl, da jeg gik ned i Netto og købte det der 185 kroner slik og kødboller og sådan nogle ting. Så jeg må lade være med at gøre det, så jeg endte op ude nat. Jeg var ude nat og lige tage hul på nogle bolser og sådan noget. Så, men der er så ikke andet for at jeg nødt til at bare betale min kom igennem måneden, og så betale igen juni og sådan noget. Der kommer en uventet, der kommer 6.000 kroner uventet varmesæk. Men jeg har lovet, min mor, gamle mor er snart 80, og hun har ikke haft noget glæde af mig i livet, sådan rent økonomisk. Jeg har ikke tjent en masse penge, jeg har ikke kunnet give min mor nogen rejser, nogle ting og sådan noget. Hun er også ramt af inflation, så man kan godt have lavt med penge, hvis, selvom man har lidt højere indkomst. Hvis man har rigtig mange udgifter, så jeg har stået mange faste høje udgifter, høje husleje og sådan noget. Selvom man har en højere indkomst end folkepension og sådan noget, så kan man altså godt være mange penge, hvis man har rigtig høje udgifter. Så kan man godt stå og have få 1.000 kroner tilbage til mad og sådan noget. Så derfor så betyder en tankfuld benzin også en forskel for min mor og sådan noget. Ja, udover rent økonomisk, betyder det samtidig, så bliver hun måske også glad, at hendes gamle søn gerne vil give hende en tankfuld benzin. Så det vil jeg godt glæde min mor med. Jeg har skam stadigvæk 400 kroner gemt til min mor, der. Nu har jeg hævet 3 uger siden, altså. Jeg har stadig det til benzin. Så jeg går ikke ned og køber pizza for det, ved. Sådan er jeg altså ikke. Når jeg har lovet penge, jeg har lovet det. Jeg har lovet, at jeg vil give lidt penge til benzin. Så går jeg altså ikke ned og spiser pizza på pengene. Det gør jeg så næste måned. Og det gør jeg så med min kaskredit. Så det har jeg så tænkt mig at gøre, som det næste par måneder prøve at donere en tankfuld benzin og sådan. Så det gør en forskel i hendes liv også, måske. Så. Men det skal også være sådan, det passer. Men nu fik jeg, kommer der 6.000 kroner uventet og sådan. Så jeg har jo lovet min mor, at jeg deler de penge med hende og lidt mere. Så det gør jeg altså. Så de penge er jo sådan set røget lige bortset fra 2.000 til mig. Så sådan er det altså bare, så der er så 6.000, der kommer, og jeg bare lige kan sætte ind på min lønkonto. Og så 2.000 kroner af YouTube-penge, det kunne være godt nok, så kunne jeg lige have haft 8.000 kroner her næste uge. Så, men sådan er det desværre ikke, fordi jeg skal også bruge 1.000. Jeg skal også bruge 1.000 af YouTube-penge til det der. Så hvor hjælp der, selvom der kommer 8.000, jamen så er der måske kun 2.000 til mig, så. Jeg har ikke nogen penge selv. Jeg går og bruger mit kaskredit, så sådan set er det nærmest kun 1.000 kroner, jeg kan gemme. 1.000 kroner, jeg kan gemme, og så 1.000 kroner til mad og lommepenge. Så åndssvag er min økonomi og glæde. Så men der er ikke en grund til, altså nu er der betalt her i maj, og så nu er det næste projekt, der får betalt tingene til juni måned. Så der er så også min sommer, så der er så sommer nu. Jeg har så ikke tænkt mig at gå rundt hele juni, juli, jeg ikke kan købe en cola ned i Lidl til 7 kroner og sådan. Jeg skulle også gerne lige sidde og spise, der kommer sådan en lidt lækker pizzeria, der har sådan nogle lækker italienske pizza og sådan noget. Jeg skulle også gerne deroppe og spise en enkelt pizza og sådan noget. Men det er jo så 100 kroner hver gang, jeg. Ej, pizza koster 89 kroner, skal jeg nå at drikke til os, så det er sådan cirka 110 kroner. Altså jeg kan stadig ikke få meget, for 110 kroner kan jeg altså få meget i Netto. Altså jeg får en halv kilo pasta skåret for 7 kroner. Så den koster altså stadigvæk. Jeg får sådan en i Netto for 7 kroner. Jeg får 10 poser for 70 kroner, så jeg kan altså ikke bare det op på sjov skyld og spise en pizza på 110 kroner. Jeg kan godt få sådan på 7 kroner, så kan jeg få sådan noget det der pesto, jeg godt kan lide. En halv pose pastaskruer og en halv glas pesto. Det smager faktisk ganske udmærket.
Så jeg går ikke bare derop og spiser pizza for sjov skyld to gange om ugen til 210 kroner. Så det er jo så... Det er 800-900 kroner om måneden jo. Men jeg skulle tage noget mere cola. Så min internetforbindelse er super langsom nu. Kan ikke sådan rigtig gøre noget, man kan betale. Man kan betale, eller så opgive, eller hvad med at betale. Det er sådan set den, der er så også, men nu er det jo så faktum, jeg har betalt det ene lån tilbage, så det er jo super hammer godt, men jeg har ikke nogen glæde af det før næste måned. Næste måned bliver min shopkredit trukket for mine penge for min førtidspension. Men så er der stadigvæk den udfordring, at så skal jeg jo stadigvæk lade være med at købe. Men så har jeg jo så købt den der harddisk, men jeg har ikke fået købt den nu, så indtil nu er det jo bare planer. Indtil i går, det var så meningen, at jeg skulle spare på pladsen på min harddisk. I går lavede jeg altså 40 videoer. Så i dag er jeg ved at fortsætte nu, jeg skal lave noget mere video. Om valg og bil til biltur. Så jeg vil stoppe den her video. Så det er noget, der kommer til at tage mange måneder endnu. Så det er ikke noget, der er overstået. Kommer til at tage mange måneder nu. Altså selvom jeg er på en førtidspension, jeg kan jo godt genopbygge min økonomi i stedet, hvor jeg kan komme af med det gæld. Og så kan jeg så lave en lille opsparing på min lønkonto, for eksempel 25.000 til et måneds regning. Jeg kan godt lave sådan en lille miniøkonomi. Jeg kan godt have sådan en lille opsparing i banken på 20.000 til regninger, til så jeg ikke bliver hjemløs, hvis min førtidspension stopper. Jeg så ikke bliver hjemløs efter 3 dage. Når min førtidspension ikke kommer, skal jeg lige have penge til at lægge ud et måned. Og så gerne lige have penge til husleje også måned efter. Så skal jeg også gerne have nogle 1.000 kroner til at kunne redde mine ting til et lagerhotel og sådan noget. Så jeg ikke står helt hjælpeløs. Og så skulle jeg gerne have min gæld ned og sådan noget. Min gæld ned på kaskredit, så der er også nogle penge der. Altså hvis jeg kommer i en dårlig situation en gang i livet, så vil det jo også hjælpe mig. Jeg har 20-30.000 kroner, jeg kan trække på i en dårlig periode i mit liv på den måde. Så det er altså også godt, at jeg har nogle penge på min kaskredit. Altså jeg har 2x20.000 der. Så er der altså padde, så er der altså penge til lang tid, hvis jeg står på gaden med en rygsæk og bliver hjemløs.